Yes, vi har valgt kakaoproduktionen i Ghana med fokus på småbøndernes forhold, og vi starter, og her har vi en disposition, hvor vi starter med problemformuleringen og de andre spørgsmål, vi kommer igennem. Vores problemformulering lyder på, hvilke udfordringer står kakaoproduktionen i Afrika med Ghana i fokus overfor, og hvilke faktorer påvirker småbøndernes liv både i en geofaglig sammenhæng og med hensyn til verdensmarkedet. Så vi starter med, hvad nu et redegørende spørgsmål for, hvad nu forudsætningen for dyrkelsen af kakao inddragelse her i Ghana, og hvor det egentlig er, hvorfor det er attraktivt at dyrke kakaotræet. Det kræver temperaturer på 18-21 grader, som er minimum for det, og makset er 30-32 grader Celsius. Det er for bønderne kommer netop fra kakaotræet, så det er jo meget væsentligt. Nedbøren, det er årligt imellem 1500 til 2000 mm. Det er det optimale niveau for kakaotræet. Og luftfugtigheden er meget høj, da det skal være tropisk klima. Her ser vi kort over Elfenbenskysten og Ghana, og kortet viser, hvor godt det er at dyrke kakao i de to lande. Man ser, at det er rimelig gode forhold, især i Elfenbenskysten og i Ghana, for at netop dyrke kakaoen. Vi kommer tilbage til 2050, hvor vi siger, hvorfor at det er blevet forværret. Det er så overens med, hvor man egentlig dyrker kakaoen henne, og det kort viser også, hvor godt det er at dyrke, men også hvor man rent faktisk dyrker kakaoen henne. Kigger vi lidt på, om det passer overens med, om det regner nok i det område, og hvor temperaturen er. Så man kan se på det her kort over nedbørsmængden årligt i Ghana, kan vi se, at på de blå farver, at det ligger i området, hvor man producerer kakaoen hernede i det sydlige, at nedbørsmængden ligger imellem de 1500 mm til 2000 mm. Så det er hverken for lidt eller for meget, så det er rigtig optimale forhold hernede i Sydghana. Man kan se på den her dokumentarfigur fra Kumasi, som ligger i midten, at nedbørene er centreret i foråret og i sommeren. Yes. Temperaturerne, det ligger også i et godt niveau. Det er hverken for koldt eller for varmt. Vi ligger et pænt stykke over minimum, og vi rører heller ikke for højt op i varmen. Ganske optimalt for kakaoplanten. Kigger vi på, hvad nu et topografikort over det sydlige, eller for Ghana, kan vi også se, at det er ganske fladt nede i det sydlige Ghana, hvilket gør det nemmere for at have kakaotræer, da det er nemmere at komme frem til dem, da det ikke er alt for bakket og hjælper med infrastrukturen. Som man kan se, er det et tropisk klima, vi har i Ghana, som ligger på Afrikas vestkyst. Og det er i de tropiske områder, kakaotræet vokser. Man har ikke kakaotræer andre steder i så høj grad, som man har i de tropiske områder i hvert fald. Vi er her til 2060, der kan man se, at kakaotræernes forhold i Ghana og i Elfenbenskysten forværres. Det kan skyldes forskellige ting. Men to af tingene er, at det er klimaforværringer, det simpelthen bliver for varmt, eller der ikke kommer nok regn, og på grund af monokultur, da man simpelthen kun dyrker kakao, og det udpiner jorden for de næringsstoffer, som kakaotræet skal bruge, der simpelthen ikke er flere tilbage af dem, da man har intensivt monokultur af kakaotræer. De nye reguleringsformer for kakaoproduktion i Afrika. Man kan se, at førhen har der har været i mange af de her kakaoproducerende lande, har der været statskontrolleret kakaoproduktion, hvad nu altså staten gik ind og lavede opsyn med, om kvaliteten var ok, og der rent generelt var opsyn omkring produktionen af kakaoen, og at staten tit fastsatte priserne for bønderne, så det var til en pris, der afspejlede pris på verdensmarkedet. Problemet er nu, at de her statskontrollerede ting er frafaldet, og det betyder, at kvalitetskravene er frafaldet. Vi har fået mere kakao, men som er i dårlig kvalitet. Det giver problemer på grund af, at nu man kan dyrke meget mere kakao. Det dårlige pris til udpiner jorden. At simpelthen udbyttet af kakaotræerne falder.
liberale kameraer gør nu også, at etniske grupper kan flytte til stederne, hvor man producerer kakao. Det kan give etniske stridigheder, som gør, at det kan give konflikter i områderne, som forværrer produktionen. Det, der er kommet en modreaktion på, det er blandt andet, hvad nu ICI, International Cocoa Initiative, og hvad nu Fairtrade. ICI står for at mange lande i Vesten, som netop ikke gider have, at det er børnearbejdere, som laver kakao til en chokolade. Og her har man så gået ind for, at man egentlig vil gøre produktionen af kakao mere bæredygtigt, og man sørger for, at bønderne lærer at dyrke kakaoen ordentligt, og at børnene rent faktisk har en fremtid i enten kakaoproduktion eller noget andet arbejde. Desuden så kigger man også på arbejdsforholdene i ICI samt bistand til børn. Fairtrade går ind og giver en fair pris for småbøndernes kakaobønder, og Fairtrade gør bare sådan, gør egentlig bare, at kvaliteten på chokoladen er bedre, den er dyrere, men det hjælper så til småbønderne på grund af, at de får en fair pris for deres bønder. Men er eksporten af kakao fra Ghana egentlig til gavn for småbønderne? I det store hele, ja. Men man skal lige passe på med at sige ja for hurtigt. Vi kigger lidt på det. Kakao udgør en kæmpe del af Ghanas eksport. Kakaobønderne er en største del, men også andre forarbejdede kakaoprodukter er en stor del af Ghanas eksport. Og det er flere milliarder dollars, vi snakker om her. Desuden så er kakaopriserne også på prisstigninger på grund af større efterspørgsel i Vesten, og måske også på grund af faldende kakaoproduktioner i andre lande, f.eks. Brasilien, hvor det går lidt sløjt med kakaoproduktionen. Det er til gavn for bønderne her i Ghana, men problemet er, at nogle gange så går pengene ikke til bønderne, men går til mellemmændene. Man kan se, at Ghana er den anden største producerende land i verden af kakao, men det er rent faktisk det største producerende land af Fairtrade kakao. Og det er jo kun godt på grund af, at det gavner netop småbønderne, at når det er Fairtrade, der går ind og sørger for, at de får en fair pris. Fairtrade er generelt voksende over hele jorden, netop på kakaomarkedet, og i Ghana er det jo især aktuelt, hvor det vokser rigtig meget. Men konklusion, så er det altså en til gavn for småbønderne. Man skal tænke på, at der ikke er mange nye områder, hvor man kan udvide sin produktion af kakao, på grund af klimaforværringer, og på grund af udpintelse af jorden, og plantesygdomme osv. Kakao bidrager stort til den ghanesiske økonomi, og initiativer som Fairtrade og ICI er vigtige for småbøndernes udvikling. Det medfører dog dyre chokolade for os forbrugere her i Vesten, men det sikrer bæredygtig og stabil kakaoproduktion i verden til gavn for småbønderne.